Udstillingen Etruskerne, rejsen til dødsriget på Antikmuseet i Aarhus er en unik mulighed for at opleve historiefortælling på en helt ny måde. I udstillingen, som gør brug af moderne videoteknologi, tages du med på etruskernes rejse fra det levede liv til efterlivet. Det er en udstilling om etruskerne, som er det folk, som boede i Italien i perioden fra ca. 900 f.Kr. og så til romernes erobring af området nord for Rom i århundredet før Kristus. Etruskerne er et folk, som vi hovedsageligt kender igennem deres gravkultur. De har haft en tro på, at der var noget efter livet, og har indrettet deres grave som hele små huse med alt det tilbehør, man nu skulle bruge i den her eftertid. Så vi har bygget udstillingen op omkring det her med, at på den ene side har man det levede liv, og så har man på den anden side livet efter døden. Vi har tre faser, og den midterste fase, den fokuserer på den her overgang. Hvordan kom man fra det levede liv og til det livet efter døden? Og der har vi kunnet lave en installation med en askekiste, som vi har lånt fra Ny Carlsberg Bibliotek. Og der fortæller vi om den her fase, rejsen fra livet til døden. Det er sådan en meget stemningsfuld ramme, man kommer ind i. Selvom det jo ikke er en konkret fortælling om, hvad der er sket, så giver det en følelse og en fornemmelse. Det er det, vi gerne har villet frem til i den her fortælling. Det er meget fornemmelsen, at man er et sted, hvor der sker noget, som er voldsomt, men det er jo ikke blod og krig og kamp. Vi vil gerne prøve at lave en udstilling, som gør et emne, som mange mennesker måske mest kender fra rejser til Toscana eller andre steder, mere tilgængeligt, og prøve at fokusere på, jamen, hvad var det for nogle mennesker, de her, hvordan levede de, og hvad var det for nogle værdier og forestillinger, som de synes var vigtige, og som de har udtrykt i både de ting, de brugte i dagligdagen og i deres kunst.